Kold, fed oplevelse. Vild fed oplevelse. Det er snavset. Det bliver rigtig snavset. Ja, det bliver rigtig snavset. Er det fedt? Ja, det bliver genialt. Det bliver rigtig fedt. Jeg har ikke prøvet at være leder før, så det var en helt ny oplevelse. Meget interessant. Det er rigtig fedt det der med at prøve at klatre igennem de der klipper og udfordre en selv. Det der med at vandre og sådan noget, det er jeg overhovedet ikke vant til. Very well done this morning, guys. I know it's been cold. Vi var ude og vandre. Vi var ude og gå 30 km cirka. Op på et bjerg, der var 500 meter højt. Og det var super hårdt, men vi tog sammen som en gruppe og holdt humøret op, og det var noget, der fik mig igennem det og gjorde, at jeg kunne holde skansen, uden at blive alt for træt og tænke på alle mulige andre ting. Jeg synes, Anne gjorde det rigtig godt som leder. Hun var rigtig god til at få os alle sammen med og få os opbakket, og hun havde en pæn tone til os alle sammen. Og jamen, det var bare super dejligt at have Anne med som leder. Det er jo ikke alle, der bliver presset af de samme ting, fordi vi har nogle lidt forskellige forudsætninger. Men på et andet tidspunkt, så bliver alle presset. Og så det, at alle de andre er i godt humør og er på og med, hjælper rigtig meget med at trække en op igen.